don't study step, I'ma run to the light. You don't wanna step to the king, cause I might take you up on the challenge and get to ripping straight stripping. Fiske, hvad så? Hvad er du nu lavet? Pis. Lort. Hvad der sket? Mega meget lort igen. Nej. Jamen, jeg har fået en bøde igen. Er du kommet i fængsel? Jo. Nej. Jeg er ikke kommet i fængsel. Jeg fik en bøde på 600, og nu har jeg to klip i mit kørekort. Nej, hvor er det henne? Jeg synes godt, det var dig, jeg så det, jeg kørte forbi. Ja. Hjemme ved banken. Jeg skyndte mig også at gemme mig lidt. Det var mega pinligt. Og det, var det kun fordi, du kørte for stærk? Ja, han målte vist ikke det hele. Jeg tror nok, han glemte noget af det. Okay. Så det var ikke så godt. Nej. Men jeg synes, uanset hvornår jeg inde er et eller andet sted, så får jeg konstant og altid en bøde. Der må være noget galt med politiet. Jeg tror ikke, det er dig. Nej, det tror jeg heller ikke. Du er mega sød. Mit problem, det er bare lige lidt. Jeg kunne altså godt tænke mig at få min bil gjort hvid, men det kan vi ikke, kan vi? Altså, jeg ved han ikke. Han har ikke haft tid endnu. Jamen, vi... Nej, jeg har ikke hørt mere fra ham i hvert fald. Hvor er du hen, chef? Jeg er nede i bilforhandleren. Jeg kører rundt med Kasper. Okay, vi kommer ned til dig. Ja. Fortæl. Nå, så... Det var så, synes, det var så sjovt. Har du lavet noget? Nå, jeg tror, det var fordi, jeg sagde nosser. Ja, men det kom jeg kom lige til at tænke noget lidt sjovt. Ja? Jack, din bil tænder sig selv. What? Jeg har ikke problemer at omvendt på ret. Det er så sjovt. Vi havde matematiktest i dag. Jeg tjekker lige låsen på den. Og okay. så var der sådan en opgave. Hvor der var en, der stod og holdt sådan en pose. Og det lige ud og ryger, så kan vi lige snakke bagefter. Jeg kan ikke høre, når de både siger det ene eller andet. Du holdt en pose. Nej, der var en, der holdt. Ja. Men der var en, der holdt en pose. Og det lignede rigtig meget et par losser. Altså, det var virkelig sjovt, og vi var ved at dø af grin, og vores lærer han blev. Hvad sagde jeres lærer så? Ja, men han kunne overhovedet ikke se det sjove i det, og... Det er ikke så godt, chef. Nej. Han har lige fået en træls besked. Lige nu? Ja. Ja. Hvad er det? Jeg tror, jeg hopper ud fra broen. Nej, det må du ikke. Hvorfor det? Hvorfor, Jack? Mit liv, det er over, tror jeg. Nej, hvorfor? Hvad nu? Nej, Jack. Vent, lad os snakke om det. Jamen, vil I høre? Ja, fortæl. Ja. Der er en, der har skrevet til mig, at hun har det ikke så godt. Jeg kan ikke fortælle alt, men hun siger, at hun ikke har det så godt. Åh, oh, nej. Hvis jeg var dig, så var gode til hende at give hende en blomst. Åh, oh, havde vi ikke en blomst? Jo. Var der ikke nogen, der havde... Jamen, jeg har, jeg kan kun bruge den én gang. Jeg kan ikke bruge den. Skal vi ikke... Har vi ikke en i skabet? Jeg har flere skabet. Du ved, vi kommer til at bruge dem jævnligt. Men rosen... Hvad koster sådan? Du kan ikke få rosen. What the fuck? Du har alt for meget... Nej, men jamen, du skal lige give den til Shaik i stedet for, så skal han putte den herinde, fordi jeg har lige taget den, der var herinde. Tidligere dage, så fik jeg en bil af Lasse. Ja. Oppe i bagagerummet i den bil. I skulle bare se, hvad der ligger. Er det sandt? Åh nej, har han glemt alt muligt? Hold kæft, hvor godt! Hvad er der i den? Er der gode ting? Jeg kan ikke åbne det. 3 kokainplade, 1.287 sorte penge. Jeg giver dem til Lasse igen, fordi han lukker 6K. Nej, du skal ikke give noget væk. Okay. Hallo, I skal ikke tage den. Hey. Giv mig det igen. Prøv lige at slappe af, må jeg lige få lov til at kigge, fordi jeg skal lige se, om det er noget, staten også vil sige noget til. Jeg kan ikke komme ind. Jeg mener det, jeg kan ikke engang åbne bagagerummet. Jeg kan heller ikke åbne det. Der er nogen inde i bagagerummet. Ja. Jeg har ikke taget noget, jeg kan ikke åbne det. Jeg har taget tingene. Nej. Ej, jeg kan ikke åbne det. Du kan heller ikke åbne det. Jeg snappede din egen lomme, og så giver du også skylden. Hvad jeg har set en film, der handler om det. Jeg har ændret min lomme, og en af jer har taget. Står du og fusker med os, eller hvad? Altså, og så må du sende os i fængsel for noget, vi kan... Nej, jeg har ikke taget... Har du rimt det hele? Der var ikke en skid derinde. Nej, jeg kan ikke engang åbne en bagagerum. Ja, det kunne jeg ikke have stået, der var nogen i. Undskyld. Åh, er tyvvogn. Den sad helt op i næsen på mig, mand. Nu kommer hun, Bert, nu kommer hun. Skarletski. Hvad? Scarlett. Me! Hej!
Hvad er det, du siger? What the fuck? Det skulle du ikke lade sig gøre. Hej, Scarlett. Hvor travlt. Hej. Hvad, Scarlett? Hej, hej. Og ved du hvad? Scarlett, du skal altså lige høre nogle ting. Altså, har du tid til det, eller skal vi snakke om det andet? Jo, sure, lad os da høre. Det er en masse spændende ting. Shaik, han har haft en stor tegnedreng frem. Kald det lige, hvad du vil. Hvad sker der? Jeg ikke bestilt det der, Scarlett. Jo. Okay. Hvor er I taget hen, guler? Hvordan går det, du? Hvorfor er min bil disbrunnet? Men jeg er her, hvis jeg skal køre den. Kør mig op til garagen. Så gerne, du. Tænker lige, at du skal have en hjelm på. Shaik? Ja? Vi skal vist lige snakke om ham der, der kører mig ned. Jamen, jeg har ringet til MS. Der er ikke nogen på. Jo, der var der en lige før. Kig nu. Der er en, der står der en. Ja, hallo? Hallo? Ja, hvad så? Det er mig, Ali. Jeg vil bare lige høre, om Kasper er på arbejde. Om jeg lige må låne ham i et par minutter. Jeg ved ikke lige, om han er på arbejde. Det er fordi, der er lige en mekaniker, der er faldet om. Så jeg står lige og venter på EMS. Hvorfor det? Men har du ikke hans nummer? Jamen, det er også, jeg har lige præcis ikke hans nummer. Det er det, der er problemet. Jamen, jeg kan prøve at ringe til ham, hvis han er i byen. De kommer der. Kommer I nu? Ja! Sådan, mand. Og så falder han ud. Og så døde han af sult eller et eller andet. Jeg fik hentet en ambulance. Hvad er der sket? Ja, det er godt. Hvad er der sket? Jamen. Jeg ramte ham. Da jeg kiggede tilbage efter politiet, så ramte jeg ham med bilen. Med bil? Ja, en arbejdsbil. Man til den der kranvogn, der holder det. Ja, jeg sprøjter lige med noget saltvand i hans hoved, som det hjælper. I hans hoved? Lige ind i hjernen? Nej, det må gå. Jamen, det plejer jeg virkelig, hvis det er lige i tændingen. Kom nu op og stå. 30... Bobber! Kan jeg svive heroppe? Bobber, jeg er rolig. Rolig. Tak for hjælpen, læge. Jeg skal ud og ses. Er du... Bobber, er du okay? Jeg er ikke helt... Kan jeg få en forklaring? Jamen, det... Hvad? Jeg tror, det var ham, der stod derhenne. Hvem? Red ham der med lige? Ja... Hvordan fanden er det, han kører? Åbenbart det ikke særlig godt. Undskyld, kan jeg hjælpe dig med noget? Kan jeg hjælpe dig med noget? Nej, jeg synes bare, du kommer ind af mit ansigt, så jeg tror, du vil noget, men... Men bare du har det godt igen, Bobba. Det har jeg. Jeg har en hovedpine, det er vel det eneste. Ja. Og så jeg ved ikke, hvad... Er jeg blevet ramt eller jeg har vold ondt i lysken? Jamen, jeg tror, du blev ramt lige på halebenet. Smadrede han mit haleben? Ja. Han kørte ikke særlig hurtigt, men... Han... Men alligevel... Det er ham derhenne. Blev jeg kørt over, eller fik jeg et spark, eller hvad? Du blev kørt ind i. Han ramte dig lige med bilen. Undskyld, jorden min ansatte mig. Ja, det gjorde han. Er det rigtigt? går du og jorder mig? Han sagde det jo, fordi han havde travlt med at kigge i bagspejlet. Undskyld, hvis du godt kigger på kællinger, i stedet for at kigge, hvor du kører, så er det godt, hvad du skal fatte i kørekopvester. Du skal køre ordentligt, Kasper Ellingen. Det var ikke mig. Jo, det var der. Det er bare det, sgu da. Du er der nede ved... Nej, det er mig med kasketten. Han har grønt hår på ham derhen. Prøv at vælge, er det en NPC? Det er ikke mig, der har kørt caps nu. Det er ham, sikkert ham der. Hvad fuck laver du caps? Hvorfor du grønt hår på? Hallo, kan du sende en af dine advokater, eller en af dine mekanikere hernede? Hernede, ned til politistationen. PD. Ja. Det gør jeg lige. Der er lige en af jer, der skal køre ned til PD. Der er en politibetjent, der har ringet og sagt, at de skal komme. Jeg skal komme. Ja, bare én mekaniker. En eller anden mekaniker. Ali, en politibetjent, skal snakke med dig. Steffen? Ja? Ham der er den der hvide bil der. Må jeg godt blacklist folk fra mekanikere og sådan noget, hvis de begynder at true mig og sådan noget? What the fuck? Jeg tankede lige bilen. Den gik fra 21% ned til 15. Jeg troede, man købte ny benzin. Jeg troede sgu ikke, den sugede alt det, man havde. Du ved godt, du er til at få en af de der servicer. Hvor den tager det gamle dårlige, og så udskifter med helt frisk nyt. Ja, bare det ikke koster mere, så er det fint. Tak. Prøv lige at se det her bilhår, vi har lavet. Mens jeg er til øvelsen. Prøv at se den der lille fucking go-kart. Den er voldfed.
Jeg hygger mig bare med at hoppe rundt. Det er sgu da lækker. Den er voldfed. Det overvejer alle mekanikere. Jeg overvejer at gøre sådan, at jeg køber, hvad hedder det, et par stykker af dem, og så skal det være deres firmabil, eller du ved, en privat bil. Ja. Så skal de køre rundt i den. Og den der spoiler, der var halvt så stor som bilen. Ja, det er gigant. Næsten, det klæder du faktisk. Ja. Jeg synes mere sådan en der, den skal farve. Hej, køber bare de der, sådan ligesom din bil. Har du? Bare ligesom din bil, det er dem, vi skal have som firmabiler. Ja, ja, men min, er det 500, er det 560.000 eller hvad, der er jeg ikke for den? Shit. 500. Er det 500 lige ud kun? Mm. Jeg troede du sagde, jeg troede den var højere. Jeg har lavet en rebel mod, med alle mekanikere mod, hvad hedder det, dig? Mod der mig? Har vi det? Ja, mod Shaik. Du fyrer. undskyld, hvad siger du? Hvor kan du komme ned derfra, mand? Skal jeg lige vise dig noget? Gå ned fra en spil. Du kom ned derfra. Det er din chef. Det er dig. Åh, oh, ja, Steffen, er det dig, der er nysenden der? Steffen, er det her noget, hva'? You're a bitch. Oh, look at that ass. Ej, hallo? Nej! Det den, Willi. Ja, det her, det er min. Den grønne. Det, må jeg tage den prøve, du? Den er militær. Shaik, hvor er du? Shaik, kom her. Shaik. Vi skal bare følge efter ham i den her caps. Jeg skal ud og finde Shaik, kan jeg se. Må jeg komme med? Det er fucking hurtigt bil, det her. Sådan der, hop ind, Jack. De kan prøve at se det, når de kan da prøve at jagte dem, når det er mig, der kører. Han har en Reaper bil, det var lige... Fuck. Åh, det lægger mig. Det lægger ikke for mig. Du kører bare, du kører bare sidelæns. Det gør han faktisk. Fuck, du hopper. Og fuck, du er dårlig til at køre. Skal du med? Ikke på min. Der er der kørt. Du skal altså ikke køre. Du har ikke kørekort. Skal du med, Malik? Jeg hopper ud af bilen. Ja, du crashede. Jeg hopper ud af bilen. Du crashede. Nå, du er under jorden. Yes. Man kan lige se mit glitcher. Åh! Ej, nej, nej, gå væk! Nak ham! Hvor små, nak ham! Kom ned! Hallo. Hvad så? Jeg vil bare sige, at jeg er færdig med det med politimanden nu. Er der noget bestemt, jeg skal, eller... Nej, men jeg havde... Skal jeg komme til bilfolderen? Jamen, jeg havde tænkt mig... Caps, han kører ind i mig. Prøv lige vent. Jeg havde tænkt at tage ned og se, om der vi kunne lave noget gymnastik. Jeg har set det. Jeg har set det. Så jeg prøver lige at tage dig ned. Vi Jamen, jeg er også på vej derned. Ja, okay. Vi ses. Var det bedre? Nej, jeg indhenter dig stadig. Ja, det er sgu da fordi, jeg satte farten ned igen, mand. Du kan ikke indhente. Prøv at love for, at den her bil, den kan jeg tage hurtigt og synge med, end I kan. Ja, det skal den også tænke på, du til vejen. Skal også tænke på, at du har givet 500.000. Eller er det en bil til 500.000? Skal vi lige tage den her, Shaik? Nå, okay, det skulle vi så ikke. Hvorhen? Her, se her. Bare lige ud, lige hurtigt. Altså, hvis I ikke havde haft købt bil eller tunet dem, tror I så, I havde haft råd til teateren? Jeg er klar. Nej, du skal længere tilbage. Sådan der. 3, 2, 1, nu. Step, run to the light. You don't wanna step to the king, cause I might take you up on the challenge and get to ripping, straight stripping your heart. Listen.